Vi har jo modtagelsesklasse 1, 2 og 3 på hele skolen. Og her i det her rum, der har vi kalder dem M2 og M3. M2 er mellemtrinet, og M3 er jo så det, der hedder udskolingen. De er slået sammen i nogle af timerne, fordi vi ikke har så mange elever. Overordnet så har vi ikke alle af skolens fag, men vi prøver at have relevante, eller så mange vi kan. Så det vil sige, lige nu der har vi historie, vi har dansk, vi har engelsk, vi har matematik, naturteknik, hjemkundskab og idræt, ja. Men vi har det jo altid med fokus på sprog. Vi prøver at ramme deres faglige niveau, de kommer med. Og det er der selvfølgelig en stor udfordring i, fordi det handler jo om at bygge en bro fra deres fagsprog på deres sprog, og så over til et dansk fagsprog. Samtidig med, at man jo også skal ramme et hverdagssprog. Men som udgangspunkt, der bruger vi de tekster og det indhold, der er i fagene, altså ude i almenundervisningen. Det forløb, vi har lige nu, hvor vi egentlig har startet med, at de skulle snakke om nytårstalen med mor og far på modersmål. Sådan så de allerede fik sådan lidt aktiveret, hvad vidste de allerede, og så vi dronningens nytårstale, som var jo sort for dem. Ja, også for os. Også for os, ja. Og vi så ikke ret meget, fordi det var faktisk rigtig, rigtig svært. Men de bad mærke i med det samme, at hun talte i vi. Mm. Så der har de allerede begyndt at få viden. Og så har vi læst en nytårstale, som eksemplarisk tekst, og kigget på, hvad indeholdt den. I komposition, i sprog, i tid. Hvad kendetegner den genre, ikke? Ja. I virkeligheden? Sådan helt ned i substansen. Ja. Og det der jo er interessant i det her, det er jo alle vores elever. Det er også den nye elev, vi fik her for en uge siden. Han sidder og skriver sætninger på dansk. Og han har været 2 år undervejs. Det er interessant, hvad han skriver om 2016. Ja. Jeg hedder Mine. Jeg er 13 år. Jeg har været i Danmark 1 år og kommer i skole for eksempel 11 måneder. I dag vi har lært om nytårstale og den anden verdenskrig. Det skal blive meget svært. Når jeg skal skrive min nytårstale, ligesom, hvad synes jeg om sidste år, og hvad håber jeg i næste år? Og min mor hun siger, du skal læse. Jeg siger, okay, læse, ja. Jeg synes, at 2016 har været et mellemår, fordi jeg er ikke færdig med min modtagerklassen. Så var jeg alene i Danmark, men jeg oplever mange ting. Min familie var i Pakistan. Jeg savner min mor og mine søskende. I 2016 jeg fik en dejlig job. Jeg arbejdede i Netto. Nytårsdag. Jeg var i Etiopien. Jeg spillede fodbold med mine venner. Jeg var ikke i skole. Jeg har få nye venner i Etiopien. Jeg forventer få gode venner i skole. Jeg forventer få starte i fodbold. Jeg håber at min far og mor får job. Jeg har fik nye venner i Danmark. Jeg synes, at 2016 har været det bedste år. Jeg har lært meget om mig selv og min familie. Men jeg savner Thailand, jeg savner min mormor og min morfar. Jeg håber 2017 det er bedste år sammen. 2016, jeg har mange venner sammen i 2016. Jeg har god mor og far at hjælpe mig. Jeg har stor kærlighed. Jeg synes, at 2016 var en rigtig god år.
og jeg har oplevet mange ting i den gode år. I 2016 har mig og mine klassekammerater skiftet klasseværelse, og der er kommet nye elever til vores klasse fra forskellige lande. Vi fik en ny fag, og det var madkundskab, og vi fik en ny lærer, som hedder Melina. Min far har købt til mig en cykel, og det er jeg glad for. Det er jeg glad for. Jeg har fået mange nye venner fra forskellige lande, og jeg har oplevet mange ting med mine venner. Jeg har lært mange ting fra mine venner, og det har også lært ting fra mig. Danmark blev ramt af en stormflod. Den ramte mange steder i Danmark. Nogle steder i Danmark blev vandet op 2 eller 3 meter højt op. Det har været farligt for nogle mennesker. Jeg ønsker rigtig meget ting i 2017, og det er, jeg forventer at lære mere. Jeg håber, at jeg skifter skole snart. Jeg forventer at være glad. Jeg forventer at se min familie i Syrien. Jeg forventer at få flere venner. Jeg håber, at Danmark bliver bedre, og jeg ønsker, at krig stopper. Og tak for alle sammen, og tak for min familie, og tak for min lærer. I 2016 fik jeg mange venner fra Danmark. Nogle var fra min skole, velhøjskole, og min klasse. Nogle var fra min fodboldklub, Brøndby. Jeg spillede fodbold i Brøndby selv hold. Vores træner hedder Flemming. Han var lidt tyk. Min lille fætter kunne også godt lide fodbold. Han hedder Johan. Han spillede fodbold med mig, da jeg kom tilbage til Kina. Jeg har rigtig mange venner i min gamle skole. Nu bliver de høje og kloge. Jeg savner dem meget. Jeg har også fået nye venner i min klasse, som var M2. I 2016 blev jeg sejere, klogere, og jeg kan tale mere dansk. Og jeg fik rigtig mange venner. Jeg var glad for 2016. Det var et godt år. Til sidst, jeg ønsker, at mig, min familie, mine venner, min lærer, min holdkammerat, alle mennesker, som kan lide mig eller kan ikke lide mig. Glad nytår. Tak for de rigtig gode år. Som udgangspunkt, så arbejder de med samme emne. Ja. Og de har samme mål, forstået på den måde, at alle sammen skal skrive en nytårstale. I nytårstalen så skal de eksperimentere med før nutid. De skal arbejde med tillægsord og bindeord, hvor der kun er fokus på før, datid og nutid og bindeord. For de mellem og de helt nye, de skal skrive en SVO-sætning. Subjekt, verbum, objekt. Ja, man bruger VSO, når man spørger om noget. Og man bruger OSV eller OVC, når man taler om noget. Rødmorfemen er, at man skal lægge den midten, eller først, eller sidst, for eksempel. Og der skal være en forstavelse eller efterstavelse, hvis det er en rødmorfem. Man finder med det med delord. For eksempel gaveindbakning. Gave og en er forstavelse og bakke, og det er rødmorfem. Og ning er ved efterstavelse. Alle elever, uanset hvor de er henne, sprogligt, fagligt, skal have meningsfyldte aktiviteter, som de skal have støtte omkring, så de kommer dertil, hvor de skal. Og nogle skal jo have meget stilisering, og nogle skal have en lettere form for stilisering, eller en anden form. Det sjoveste er, at når vi bevæger os altid. For eksempel, læreren lægger noget over, som vi har øvet os, og vi tager en ord, og så fortæller vi om det, men vi skal ikke se ord, og så skal nogen gætte fra den. Jo mere sprogligt, fagligt fællesskab man laver, jo mindre er det andet nødvendigt, fordi det her bliver vores fællesskab. Det er det der med, hvor eleverne tager imod hinanden. De er jo de eneste, der ved, hvordan eleverne har det. De nyankomne, vi ved det jo ikke. Nej. De er uhyre gode til at læse hinandens kropssprog og hjælper, uden at der er blevet sagt noget. Og... Ja, det er de faktisk. Som udgangspunkt så handler det jo om at skabe rum, hvor der er mulighed for at bruge sproget. Og det er ikke lærer, der skal stå og bruge sproget, og så svare eleverne tilbage. Det er så vidt muligt undgå ved den situation.
Og det kan også være sådan nogle taskopgaver, hvor de skal sidde over for hinanden og er nødt til at kommunikere, for ellers kommer de ikke videre. De elsker selvstændige opgaver. Kan de bare få lov at sætte sig med deres computer, deres ting og deres tekst, så kører det derudad. Fordi det er jo en traditionel skolegang, som vi jo også har her i Danmark, men jo måske er meget tydeligt nogle andre steder i verden. Og de kommer jo ofte fra skolesystemer, som har testning. Man læser op til en test, og så præsterer man, og så skubber man læringen væk og starter på noget nyt. Vi kom fra Pakistan, Kina, Thailand, Rumænien, Tyrkiet og Makedonien. Jeg hedder Hamza Hayo, og jeg kommer fra Syrien, og jeg har været her i Danmark 1 år og 6 måneder og 2 dage. Jeg drømmer om at være en tolk eller en pilot. Jeg skal starte en dansk klasse i 22. februar. Når vi sender dem ud, og det gør vi jo i almenklassen, og det gør vi jo ret hurtigt nogle gange, så er det jo ikke med et kæmpe ordforråd, fordi det kan vi jo ikke nå. Vi ved, at sprog tager tid. Det tager rigtig lang tid at lære sprog. Men vi sender dem ud med gode strategier. Hvad gør man, når man skal skrive en tekst? Hvad har jeg brug for af hjælpemidler? Og der er det jo selvfølgelig vigtigt, at læreren, den modtagende lærer også, kan følge op på de strategier. Altså det er bare rigtig vigtigt. Bare sådan noget som at bruge CD-ord, som er sådan et hjælpeordbogssystem på computeren. Google Translate, ordbogen kom. Alle de der strategier. Der er sådan et fint billede, som jeg virkelig har tænkt over meget. Man snakker om, at i modtagelsesklassen, der er de inkluderet rigtig meget i et lille fællesskab, men de er ekskluderet af det store fællesskab. Det er de jo som udgangspunkt. Men når man så rykker ud i en normalklasse og kommer derud og bliver normal, ligesom alle de andre, så er man inkluderet i det store fællesskab. Det er man jo, i hvert fald udefra, men man er egentlig ekskluderet i det lille fællesskab i lang tid. Uanset hvor meget vi prøver at bane vejen med møder og inddrage lærere og elever, der tager imod og sådan noget, så er det en svær udfordring for dem alle sammen.